bund og grund, så føler jeg også lidt, at man skal have bare en lille form for den samme spilforståelse. Men så er der, synes jeg også, et godt markedskab, og selvfølgelig også en, der tænker lidt mere offensiv, og en, der tænker lidt mere defensiv. Så der er flere aspekter i sådan en ting. Rollefordeling, hvem gør hvad, ikke? At man som på så mange andre positioner, så får man godt de ting, man hver enkelt er god til, og kompensere for hinanden. Og så, ja, som Søren siger, spilforståelse er måske det allervigtigste. Kommunikation også, men altså, det er også begrænset for, at i kampen sidder på Brøndby Stadion, når der virkelig er knald på, hvor meget man kan rende og løbe hinanden op. Ikke? Så det handler om spilforståelse og også ja, løbevillighed og arbejde for hinanden. Uden at sige, at vi tænker det samme på fodboldbanen, men vi er nok ikke så langt fra hinanden, som måske nogen andre kan være. Og så har det selvfølgelig også hjulpet for Kandenberg, at jeg kunne løbe alle de meter, han ikke løber. Ah, det er den på nu. Nå, nej, men igen, spilforståelse er vel en væsentlig faktor, men det er klart også, der er også noget, der hedder automatisme, altså, også som kampene skrider frem, ikke? Men det handler også om rollefordelingen, så vi gentager os selv lidt, men det er også det der med at sige, at arbejdsfordelingen er en rigtig, kan man sige, hvor snart Ørn om at løbe, jeg tror ikke, han løber mere end mig, men han løber så på en anden måde, kan man sige, på banen, hvor man siger, hvor han er måske mere sweeperen, ikke? Som ligger og kaffer den, lukker nogle af hullerne, hvor jeg så skal løbe mere den anden vej, ikke? Nej, men prøv at sige, at hvis vi skal være seriøse, at han selvfølgelig er den mere, selvom hans force også ligger i det tekniske, men også meget det taktiske måske, jeg vil sige, holder den disciplinerede del af midtbanen kontrollerende, hvor jeg vil sige, er mere felt til felt, eller går mere med frem, ikke? Så det er der, hvor rollefordelingen spiller ind, ikke? Men det er klart, det skal jo ikke være sådan, så det betyder ikke, at han ikke kan gå med frem og have den enkelt ind, som man heldigt har gjort indtil videre, men hvad det hedder, så skal jeg selvfølgelig holde igen, ikke? Men det handler om at udnytte den andens forser og ja, skærpe svaghederne.